Hej. Jeg vil sådan set bare lige vise et af mine yndlingssteder at gå med folk. Et af flere faktisk. Og det her ude på i Dyrehaven, eller Jægersborg Hegn, som det retteligt hedder, med Hermitageslottet lige i baggrunden. Og her sådan en sensommer eftermiddag. Med en klient hernede bagved, der hedder Sletten, der går en masse kronhjorte og rådyr, dotdyr og hvad det hedder alt sammen. Og det er jo en fornøjelse at komme ud nogle steder, hvor der er højt til himlen, og hvor det er super godt at gå, og hvor man jo egentlig bare skal forholde sig til det sagte ord, men jo også lidt kan nyde, at der er vildt højt til himlen. Og måske også nogle kønne ting sådan at kigge på ind imellem og lade tankerne vandre, når man går forbi. Og der er også fred til at gå sådan et sted her, hvor tankerne kan slippe løs og tale om det, der er det væsentlige. Og det er jo lidt det, også det her walk and talk kan, i modsætning til, i hvert fald for nogens oplevelse, at sidde inde i et lokale, hvor man sidder ned og falder lidt, måske lidt sammen i virkeligheden. Herude er der også plads til, ja, der tankerne får lov til at stikke lidt af indimellem, så man ikke er dybt fokuseret, og slet ikke når man går i de her 3 timer, er der også lige plads til at trække vejret et øjeblik, og ikke skal forholde sig til andet end at trække vejret dybt, og det er egentlig ganske udmærket. Så skal jeg hjertelig velkommen.